Okay, nu skal vi skal tage et konfettirør af, hvis man kalder det det. Ej, jeg kan ikke believe, du gør det, men jeg synes, det har lidt svært at føre et konfettirør. Nej, det har det okay. Er du klar? Men altså sådan, hun prøvede i hvert fald det bedste, hun kunne. Hun prøvede mange gange. Lad os prøve igen. 3, 2, 1. Okay, nu får jeg lige min far til at hjælpe. Men ikke, så vi hjælper. Min far han hjælper i hvert fald lige. 3, Min far var 2, 1. Okay. Så prøver vi igen. Så hjælper min far. Vi fik konfettirør skudt af. Så ja, lad os gå videre til nogle bordbomber. Okay, og det går lidt meget nemt, fordi jeg skal bare tælle. Og vi fik meget forskellige bordbomber. Jeg elsker i hvert fald selv bordbomber, da vi ikke har noget krudt i år. Tak fordi I så med. Vi ses.